Velkommen til webinar om mere udeliv i SFO og klub. Det er super dejligt at se, at der er så mange med fra hele landet. Vi kan se, at det tækker ind i chatten her med hilsner fra alt fra Silkeborg til Sønderborg til Hvidovre. Så bliv endelig ved med det. Det vi skal i dag, det er at give jer noget mere viden om, hvad kan den her pulje støtte. Give jer noget inspiration til, hvad kunne det være, man kunne finde på. Og ikke mindst svare på alle jeres gode spørgsmål. Mit navn er Sara Bohn, og jeg er projektchef i Nordea-fonden og har ansvar for at finde de gode projekter og have dialog med alle jer, der kunne have lyst til at søge os. Med mig i dag, der har jeg min kollega Michala. Det har du, ja. Hej, velkommen til. Jeg hedder Michala, og jeg er projektkonsulent i Nordea-fonden. I dag er jeg også så heldig, at jeg er chatmaster. Så jeg vil prøve at følge op på alle de spørgsmål, I stiller. Det er nemlig sådan, vi håber, at I vil blive ved med at være aktive i chatten. I har mulighed for i chatten at dele viden med hinanden, så hvis I undervejs i løbet af det her webinar får nogle, har noget god viden, I vil dele med hinanden, eller har nogle gode tips og tricks, så brug chatten, den kan I alle sammen se. Hvis det er sådan undervejs, I vil stille os nogle spørgsmål, så skal I bruge den funktion, der hedder stil et spørgsmål, og så lover jeg, at jeg vil gøre mit allerbedste for at følge op undervejs og sørge for, at I får besvaret alle jeres spørgsmål. Så altså, chatten, det er til at videndele med hinanden, den kan vi alle sammen se. Og funktionen stil et spørgsmål, det er til mig og til os, så vi kan få besvaret de spørgsmål, I måtte have undervejs. Jeg skal også lige sige, at det er der flere af jer, der nemlig også har spurgt til. Vi lægger webinaret på vores hjemmeside efter i dag. Så hvis I er ude lige nu med de dejlige børn ude i naturen og ikke kan se med, eller gerne vil gense webinaret, så får I mulighed for det. Vi sender jer et link efter i dag. Og så kan I se både slides og hele webinaret. Nå, Sara, ja. Hvad skal vi igennem i dag? Det vi skal i dag, det er, hvem kan søge, og hvad kan man søge til? Det ved jeg, det er noget af det, som vi også får rigtig mange henvendelser omkring. Vi skal have noget inspiration. Vi har Center for Børn og Natur med til at give os lidt baggrundsviden. Så skal vi igennem ansøgningsprocessen og nogle gode råd til den. Og sidst men ikke mindst, så skal vi have plads til en hel masse spørgsmål. Og vi kommer til at holde lidt oplæg, og så åbne lidt op for spørgsmål, tale lidt videre, og så til sidst, så har vi masser af tid til spørgsmål. Så det er dagens fokus i dag. Hvis vi dykker lidt ned i det, så sådan den helt store vision, hvorfor er Nordea-fonden her, det er, at vi får at støtte aktiviteter og projekter, der fremmer gode liv inden for sundhed, motion, natur og kultur. Det er grundstenen i det hele. Det er det, vi støtter ud fra. Vi har fire fokusområder, som vi støtter. Børn og unge godt på vej. Ud i det fri, altså få flere ud i naturen. Faciliteter til det. Lyst til at deltage. At vi alle sammen har lyst til at være med i foreningslivet, i demokratiet, i samfundet. Og liv i det lokale, som er projekter under 200.000. Men det, vi skal i dag kigge på, det er børn og unge godt på vej. Og når vi sætter fokus på børn og unge godt på vej, så er det jo fordi fundamentet for det gode liv, jamen det ligger i barndommen, og det formes igennem ungdommen. Og det er i alle de arenaer, som børn og unge de befinder sig i. Det er derhjemme i familien, det er i skolerne, det er i daginstitutionerne, det er blandt vennerne, i fritidslivet, og ikke mindst i SFO og klub, som er det, der er vores fokus i dag. Og vi har fokus helt på de små børn, den tidlige indsats, det at få en god start på livet, det gode forældreskab, relationerne, den sociale udvikling, den motoriske udvikling. Vi har fokus på det gode, aktive, sunde liv, børn og unges fællesskaber og mødesteder, og overgangen til voksenlivet, det at få en uddannelse. Så det er hele vejen fra sut til smartphone, som vi siger, altså fra man er afhængig af sutten til det smartphone, man ikke kan lægge, og det kender I sikkert også ude i jeres målgruppe. Men Michala, du vil dykke os lidt ned i, hvad er det så, puljen her kan. Ja, det kan du tro. Og i dag, der zoomer vi ind på denne her fokuspulje, som vi har lanceret som en del af fokusområdet børn og unge godt på vej. Og fokuspuljen hedder Mere Udeliv i SFO og Klub, som I nok allerede ved. Jeg vil fortælle jer, hvorfor vi har lanceret den, hvem der kan søge og hvad der kan søges til. Det er sådan, at med den her pulje, der vil vi rigtig gerne styrke udelivet og gøre det lettere for SFO'er og klubber at lave relevante udeaktiviteter, så flere børn kommer mere ud og oplever de gode fællesskaber, de gode aktive fællesskaber.
Og det er sådan, at som du også nævnte, så har Center for Børn og Natur har vi med i dag ved Niels Ejbø Ernst. Og han vil give jer lidt mere viden omkring, hvad er det, vi ved om, hvordan det styrker børns trivsel og sundhed at komme ud i naturen. Hvad betyder det at lege i det fri? Og komme nogle gode eksempler på det. I Nordea-fonden, der siger vi, at vi er efterspørgselsdrevet som fond. Og det vil sige, at vi støtter de behov, der er ude i samfundet. Og grunden til, at vi har lanceret den her pulje nu, det er, fordi under coronapandemien, der så vi jo, at der var rigtig mange af jer ude i, i SFO'erne og fritidsklubberne, som kom mere ud med børnene, også i mindre grupper, simpelthen fordi I var nødt til at dele jer op og komme mere ud på grund af denne her pladsmangel, der ellers ville være. Det skabte et behov for nogle udeaktiviteter, men vi har også fået at vide af mange af jer og andre, at børnene har faktisk været rigtig glade for at komme ud, men I mangler nogle faciliteter, I mangler noget inspiration til aktiviteter, og måske også nogle kompetencer til at styrke børnenes udeliv. Så det er det, vi rigtig gerne vil støtte med denne her pulje. Hvem kan søge? Det er der også rigtig mange af jer, der har spurgt os til, da I meldte jer til webinaret i dag. Det er sådan, at mange af jer, der lige nu sidder og lytter med og kigger med derude, I er potentielle ansøgere. Det er kommuner, der kan søge. Det er de enkelte SFO'er og fritidsordninger, klubber, selvejende institutioner. Det er der nemlig også mange af jer, der har spurgt til. Kan vi som selvejende institution søge? Ja. Målgruppen er jer, der har børn i 0. til 6. klasse. Og den målgruppe er faktisk rigtig stor. I alt er der 450.000 børn, der går i 0. til 6. klasse, og dem går ca. 290.000 børn i et fritidstilbud. Kommuner, som jeg nævnte, I kan også søge på vegne af flere SFO'er eller fritidsklubber, hvis I for eksempel har et grønt område, der ligger i nærheden af flere fritidsklubber, så kan I søge på vegne af dem om facilitet, grej, udeaktiviteter og kompetenceforløb. Det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at I en ansøgning viser, at der er interesse fra de her fritidsklubber og ikke mindst deres børn for rent faktisk at vil bruge det her område. Ja, og hvad kan der så søges til, Sara? Ja, du har jo allerede været en lille smule inde på det, Michaela. Men der er ligesom tre ben, man kan søge til her. Det er faciliteter og udstyr. Det kunne være noget af det, vi ved i dag virker. Bålhytter, legeredskaber, klatrebaner. Noget af alt det, som vi ser derude. Men det kan også være, at I har nogle gode idéer, som vi slet ikke har tænkt på. Så overrask os gerne der. Det kunne også være grej, som I har brug for til at kunne gennemføre noget aktivitet udenfor. Udendørs aktiviteter, det kan være, at I har brug for at få nogen med ind til at lave nogle forløb. Det kan både være noget, der har med sådan sport, motion, bevægelse, naturoplevelser. Det er sådan set bare det, det foregår udenfor. Hvis I ser på billederne på vores hjemmeside, jamen så er det fra en skole, der laver rigtig meget rollespil, for eksempel. Så det er kun ideen, eller hvad hedder det, fantasien, der sætter grænserne der. Og så ved vi også, at det med at få nogle kompetencer med til at sætte de her aktiviteter i gang, også kan være noget af det, som er med til at få børnene ud. Så det kan I også søge om at kvalificere de pædagogiske kompetencer. Og I kan godt søge på tværs af de her tre spor, altså noget, der egentlig har flere elementer i sig. Men der er også nogle ting, som vi lægger vægt på tværs af alt det her, Michaela. Det er der nemlig, og det er bæredygtighed og børneinddragelse. Det er sådan, at vi vil rigtig gerne bidrage med at styrke jeres arbejde med bæredygtighed. Og når vi siger bæredygtighed, så tænker vi både den miljømæssige bæredygtighed og den sociale bæredygtighed. Den miljømæssige bæredygtighed, det er for eksempel, hvis I søger os om nogle faciliteter, at I har gjort jer nogle tanker omkring de materialer. Er de miljøvenlige? Det kunne for eksempel være, hvis I nu bruger træ, jamen er det så certificeret træ? Det kunne være FSC-certificeret træ, eller det, der hedder PEFC-certificeret træ. Hvis I vælger den type træ, så er I med til at styrke miljøvenlig skovdrift. Men det handler også om at være opmærksom på, om faciliteterne er robuste nok. Nu er det jo børn, der skal bruge det her, og børn de er jo vilde og leger vildt. Så det er jo det er også vigtigt, at I tænker over, at de her redskaber de skal altså kunne holde til en del. Og så også være opmærksom på, hvad kræver det at vedligeholde og løbende drift.
så I også har gjort jer nogle tanker omkring det. En anden rigtig vigtig ting, det er multifunktionalitet. Altså at tænke over, det I søger af faciliteter og redskaber, kan det bruges til forskellige typer af leg, så endnu flere børn får glæde af dem. Og også så, hvis der pludselig er nogle nye typer leg, der bliver vildt populære, at de faciliteter så også understøtter dem. Så man kan sige, at en legeplads kan være nok så bæredygtig og miljøvenlig, men hvis ingen børn gider bruge den, fordi det er noget andet, de synes er spændende, så er det jo heller ikke så bæredygtigt endda. Et andet rigtig vigtigt aspekt er børneinddragelse, og det er noget, vi lægger rigtig meget vægt på, især når vi støtter projekter, der har børn som målgruppe. Så tænk meget gerne over, har I involveret børnene i den ansøgning, I sender os, altså det, I søger til? Er det noget, jeres børn rent faktisk ønsker og har behov for? Vis os det i jeres ansøgning. Ja. Nu har vi hørt lidt mere om, hvad puljen støtter og hvad vi lægger vægt på. Men hvorfor er det egentlig så vigtigt, det her med udeliv? Hvorfor synes vi, det er så vigtigt, at vi gerne vil sætte 25 millioner af til det? Hvad er det, SFO'en særligt kan? Det har vi inviteret Niels Ejby Ernst fra VIA University College og også en del af Center for Børn og Natur til at fortælle os lidt mere om. Og jeg tror godt, jeg kan sige, at Niels har livslang erfaring i at arbejde med børn og natur og udeliv. Det må man sige, ja. Ja. Så Niels, hvad er det egentlig, der er på spil her med udeliv og SFO? Måske skal jeg lige sige, at vi kommer til, når nu Niels lige har fortalt lidt, at åbne for lidt spørgsmål og tage nogle af de spørgsmål, I allerede har stillet ind i chatten. Så har I nogen konkret til det, Niels siger her, så byd endelig ind, så tager vi dem efterfølgende. Men Niels, vil du ikke give lidt introduktion til dig selv og svare på det her store spørgsmål? Ja, og jeg starter med Center for Børn og Natur. Du sagde jo, at jeg kommer fra VIA University College. Det er fuldstændig rigtigt. Og VIA University College er med i Center for Børn og Natur, som er sådan et samarbejde mellem 4 universiteter og Friluftsrådet. I kan se logo nedenunder. Og hvis I har brug for mere viden om feltet, altså børn og natur, så er der en forfærdelig masse materiale at hente der på centerforbørnognatur.dk, så det er let at finde. Jeg har arbejdet med det her område i de her 20-25 år, og SFO og klub arbejdede jeg mest med mellem 2000 og 2010. Der har været lidt mindre gang i SFO'erne, og det udendørs siden 2010. Vi lavede faktisk i Center for Børn og Natur en baseline-undersøgelse, hvor vi fandt ud af, at det var faktisk det område, hvor der var færrest børn ude, da vi lavede den baseline-undersøgelse i 2019. Så skete der noget under corona, det er jeg klar over. Men altså, SFO og klub og pædagoger er virkelig vigtige for børns liv. Det er et afslappet eksperimenterende miljø, som supplerer skolekonteksten, og som er vigtigt i sig selv også. Det er rigtig mange børn i 1. til 3. og 4. klasse, elsker deres SFO'er. Vi gerne derover, så hvad I gør der, har stor betydning for, hvad de får lyst til. Det har betydning for deres hverdagsliv og trivsel og udvikling. Og det tilbyder steder, alternative steder til skolen. SFO-pædagoger godt kan gå på tur med børnene, og der kan ske så mange ting. Og det her nære samvær, der er i en SFO med venner og pædagogisk personale, er jo essentielt for børn. Til sidst, der står på mit slide, det er, at tiden kan være begrænset i SFO. Det er fordi, fra 14, der blev skoledagen lidt længere, og SFO-dagen blev dermed kortet lidt. Men de her pointer, der blev lavet en vidensoversigt om fritids- og ungdomsklubbernes betydning for børn og unges trivsel og udvikling af DPU, som også er med i Center for Børn og Natur. I kan gå ind og læse, hvis I mangler argumenter for, hvorfor jeres arbejde er så vigtigt. Så kommer jeg så til naturen. For der er mange grunde til at rykke udenfor. Et skolemiljø er ofte mere stillesiddende end det, der sker i en SFO. Og i SFO'en sker, når børn er fysisk aktive og leger udenfor, altså udenfor, der bevæger børn sig mere. Og ofte er det sådan, at udenfor, der er legene lidt vildere. På skolen, der siger man ofte, at I må ikke løbe på gangene. Det må man ikke der. Men udenfor, der kan man skabe, det kan være med til at skabe robuste og resiliente børn. Og en anden ting, der er vigtigt, nemlig at jo flere kontekster børn er sammen med hinanden i, jo flere venner har de. Altså hvis man er sammen i skolen og SFO'en og i skoven og ved stranden,
så finder man tilknytninger de forskellige steder. Og det er simpelthen påvist, at der er større mulighed for flere sociale relationer på den måde. De siger selv, at de trives. Der er tre store danske og norske undersøgelser, der trives, siger børn, at de trives ved at være ude sammen med andre børn. Og så er der det med, lejene bliver også lidt anderledes. I øvrigt bliver det også sådan, at ofte leger børn mere på tværs af kønnene, når de leger udenfor, end når de leger i strukturerede, organiserede rammer. Endelig kunne det sidste være, at grønne barndomsminder kan have betydning for, hvordan børn i fremtiden tænker om naturen. Det kan godt være, at det er en del af den her bæredygtige udvikling, vi alle sammen taler meget om. Skulle I have interesse for at finde flere argumenter, så i Center for Børn og Naturs publikationer, der er der lavet den her betydning af dagtilbudsarbejde med børn og naturen. Jeg ved godt, at I ikke er dagtilbud, men der er mange pointer, der tæller fra 5 til 10 år i den vidensoversigt. Så når I søger puljen, så er det vigtigt at tænke over, at det er børns fritid, og det ved jeg, SFO-pædagoger tænker over. Så de skal være med til at bestemme hvad der skal ske i deres fritid. Jeg har nogle gange kommet ud og skulle lave forskningsarbejde på SFO, og så har jeg kunne se dele af SFO'ens udareal, for eksempel et bålhus, har stået uden aktivitet overhovedet, fordi det var en enkelt ildsjæl, der fik banket det op, og så skete der ikke mere. Man skal sørge for i den her sammenhæng at tale med børnene, og også tale med sine kollegaer. Hvis hele SFO'en er med i satsningen om, at børn kommer mere ud, så kan der ske rigtig meget. I kan også overveje, der er altid nogle børn i en SFO, der er meget ude, og der er nogen, der sjældent er ude. Hvad for nogen vil man ramme af det? Altså vil man ramme de børn, som er meget ude, eller vil man prøve at få de, der ikke aldrig er ude, til at komme mere ud? Det kan være begge dele, det vil jeg synes var hensigtsmæssigt. Er projektet noget nyt, eller bygger man på velafprøvede faciliteter? Altså man kan jo godt søge til faciliteter, som er velafprøvede, som bålhus eller shelters eller så videre, men I skal være med til at planlægge indhold, og I skal tale med børnene om, hvad det kan bruges til. Der blev nævnt før, at det kunne være aktiviteter, kurser eller faciliteter, og ofte er det jo en kombination af de her ting. Tusind tak, Niels, for at give os rigtig god inspiration og ikke mindst rigtig gode argumenter, også hvis man sidder derude og tænker, at jeg har nogen, jeg skal overbevise derhjemme eller i kommunens forvaltning. Jeg ved, at du har også taget lidt konkrete eksempler med, som også kunne være eksempler på, hvad vil man kunne opnå støtte til i den her pulje. Og en af de første, det er på den jyske vestkyst. Det er rigtigt, ja. Vi får lige et billede her af nogle børn med en fisk og nogle børn, der parterer fasaner. Det er fra miniklubben på Blåvands Hug Skole. Og for 4 år siden, der begyndte en af pædagogerne at tage børn med, som klapper på jagtture, og det har bredt sig, så der er rigtig mange børn i SFO'en interesseret i det her jagttema. Det udviklede sig videre til et fisketema, hvor de fik lov til at fiske gratis i alle de nærliggende put-and-take-søer, mod at de gjorde. De arrangerede en gedefiskekonkurrence for deres familier. Og det har udviklet sig videre til, at nu mangler de virkelig en facilitet, hvor de kan udfolde alle de her aktiviteter i. Så nogle aktiviteter fører til, at så tænker man fremad i faciliteter, og måske også i kurser til nogle af pædagogerne. De har gjort det også, som jeg synes er rigtig interessant. Jeg også har set andre steder, de har valgt at låne land af den nærliggende statsskov, som de kan bruge. De har, jeg tror ikke, at de betaler noget. De har bare fået lov til at bruge det, så der kan de også stille faciliteter op. Men lidt fører til mere, så vil de mere, og så skal der pludselig nogle nye faciliteter. Et rigtig godt eksempel på også noget af det, som puljen her ville kunne støtte. Altså for det første, der er en interesse for børnene. Det kan godt være, det er jagt og fiskeri, og det er måske ikke det, jeg havde lige forestillet mig, man lavede i SFO og klub, og måske heller ikke det, flertallet af jer laver. Men der er faktisk en interesse her hos børnene, som man bygger videre på. Der er også noget med at kigge på, hvad er det lokalområdet har at tilbyde. Ja. Her er en skov lige ved siden af. Og det er også noget af det, som vi rigtig gerne vil se. Altså, hvordan kan I bruge det lokalområde i en del af? Så et eksempel til efterfølgelse. Og det var meget sjovt. Nu kigger lige på fisken, kommer til at tænke på, at de vil blandt andet gerne binde fluer og lave fiskegrej og så videre. Værkstedsaktiviteter, som jo SFO'erne har været rigtig gode til at lave altid.
Og det er sådan nogle aktiviteter, der er faldende i skoleregi, så det er rigtig godt, at børn også får lov til at bruge deres hænder i SFO-regi. Det andet eksempel, det er fra Skæring. Ja, det er rigtigt. Her kan I se, jeg tror, det er i hvert fald Østjyllands længste plantekasser. De startede med en enkelt plantekasse. Nu har de bygget vældig lange plantekasser. 60 meter plantekasser, hvor de har plantet blomster. Og de inddrog Plantorama, det nærliggende plantecenter, som hjalp dem, satte dem i gang. Og så har de lavet alt muligt af de her planter. De har spist af dem, og de har lavet mad af dem på forskellige vis. Nu har de så fundet ud af, nu mangler de altså et udekøkken i nærheden af det her. Et, som man bare lige kan slå op, og så er man i gang. Og det tror jeg, de kunne finde på at søge af sådan en pulje her. De har også en anden rigtig skøn idé, nemlig at når et barn kommer ind på skolen, der er et samarbejde mellem skole og SFO, så planter man et træ, og SFO-børnene holder øje med træerne. I kan se også, de har faktisk også lavet det her energilaboratorium, som de kalder det, som ligger op til arealet, hvor de laver alle mulige eksperimenter i. De fortalte mig også, at hvis de skulle videre med det, så skulle de lave en eller anden form for værksted på stedet. De har lidt mindre børnetid, der er lidt færre pædagoger til børn, så de kunne godt tænke sig noget, hvor man, som jeg sagde før, slår op, og så er man i gang. Børnene kan komme ud, og så skal de ikke vente en hel masse tid på, at man bærer ting ud og så videre. Det kunne også være relevant her. Og et rigtig godt eksempel på at tænke det ind i, hvad det egentlig for en drift, man kan håndtere efterfølgende. Ja. Men også på det her samarbejde med, det ved jeg også, der er flere af jer, der har spurgt os om, må skolen godt bruge faciliteterne også? Ja, det må skolen rigtig gerne, ikke? Altså sammenhæng og nogle flere for gavn af det. Og så det her med, at man behøver ikke have det store forkrummede projekt fra start af. Starter i det små, og så vokser det så større her, og der bliver hele tiden lagt ting på, ikke? Indtil vi vel nærmest har en helt botanisk have her i rundt om skolen. Så det håber jeg var lidt inspiration. Jeg vil lige sige, at det sidste Skæring skole har som stor idé, det er, at de vil have et område, som børnene helt selv præger. Det minder jo om de i 40'erne, da byggelegepladser og hulebyerne var der i Danmark. Altså, de vil godt donere et område, hvor børnene kan bygge på den måde, som man nu må bygge i dag. Altså, byggelegepladserne er der ikke så mange af, fordi det bliver ret vildt. Nu er der kommet en masse sikkerhedsregler, men så vil de opfinde en ny form for huleby ved Skæring skole måske. Så det kunne også være et bud. Et areal, hvor børnene kan prøve, hvad de vil. Slå sig løs. Ja. Yeah. Er der kommet lidt spørgsmål, det Michael? Kan I tro, det er derfor, jeg lige står og rykker lidt på mig, fordi det er simpelthen så skønt at se, at I er aktive. I stiller et spørgsmål funktionen, så nu vil jeg give jer lidt taletid. Der er både kommet noget til finansiering, og der er også kommet noget til det, vi netop har snakket omkring det her med at benytte sig af nærmiljøet. Så det tænker jeg, at jeg starter med. Der er en her, der spørger, jeg kan ikke se, hvem det er, er det muligt at søge midler til opkøb af et jordstykke til brug for etablering af kulturhave og vild have, eventuelt med mulighed for dyrehold? Og altså, hvis jeg egentlig skal give mit bud, det er jo ikke sådan, at vi har alle svarene. Det er jo, som Niels også sagde, så vil vi jo meget gerne inspirere os til hvad I har af idéer. Så tænker jeg i hvert fald, det er rigtig vigtigt, at I gør jer klart, hvem er det, der ejer det jordstykke. Mm. Hvis det for eksempel er kommunen, jamen, så er det jo super vigtigt, at I går i en dialog med kommunen om, kan de ikke stille det til rådighed til jer gratis. Hvis det nu er privat ejet, jamen, så tænker jeg vel egentlig godt, der kunne være noget opkøb af noget jord til den SFO, og så er der jo noget medfinansiering, vi stiller som krav. Ja, jeg tænker også, det skal være en mindre grad af projektet, som rummer det, fordi det er aktiviteten, der er vigtig for os. Så der ville det måske også være et spørgsmål om, kunne der så være et andet areal, som var billigere at få fingre i, sådan så I rent faktisk kan bruge de støttemidler, I får herfra, til at lave noget, som giver. Altså, der er rigtig mange eksempler på SFO'er, der låner eller lejer arealer af landmænd omkring. Det kan også være på den måde, at man betaler en eller anden form for mindre leje. Ja. Så bliver der også spurgt til det her med, at flere kan få glæde af de aktiviteter og faciliteter, vi søger os om. Hvis der ligger en børnehave ved siden af SFO-klubben, er det så en idé i at oprette et samarbejde, så børnehaven kan benytte sig af de udeaktiviteter, vi søger til? Så hvad siger du til det? Synes jeg, der bare er en super god idé. Nu talte Michaela om bæredygtighed før, og noget af det, som også kan gøre ting bæredygtige, det er jo, at de bliver brugt mere. Altså, at der er flere, der får glæde af dem. Og der er også noget med, at SFO og klub, de kommer
senere på dagen. Børnehavebørnene, de er mest aktive og friske om formiddagen, så kan man lave en god og fornuftig deling i det. Det, der bare er vigtigt i den her pulje, det er, at det er SFO'en, der søger, og det kommer fra SFO'en af, fordi det er en pulje meget specifikt målrettet SFO og klub. Ja, og det er der faktisk også en anden her, der spørger til, ikke specifikt en børnehave, men bare hvis der er andre borgere efter lukketid, ja, der kunne få glæde af det. Det vil selvfølgelig være alle tider. Rigtig, rigtig godt. Ja, så er der et spørgsmål her. Kan man søge til eksisterende faciliteter, der trænger til fornyelse? Hvad tænker du, Sara? Det tænker jeg godt, man kan. Altså, det er en historie fra mit eget liv. Så den første dag, min datter skulle i fritidshjem, hun er lige startet i går. Og da vi var på rundvisning, uden jeg havde tilkendegivet mig, så siger pædagogen, ja, vi trænger også lidt til en ny bålhytte. Og det tror jeg måske er et billede, der gør sig gældende rigtig mange steder rundt omkring i landet, at de her faciliteter er lidt nedslidte. Så det kan man sagtens. Men tænk nu over, om det så er også på tide at opdatere dem til, hvad der faktisk er brug for i dag, og ikke hvad der var brug for 20 år siden, da de måske blev etableret. Ja, og så er der også en del af jer, der spørger til medfinansiering. Jeg ved ikke, altså vi kommer ind på det, lad os tage det derunder, skal vi ikke det? Ja, det er godt. Men tusind tak indtil videre for jeres mange spørgsmål. Nu tænker jeg, at det er tid til lige at se en kort video med dem, det hele handler om, altså børnene. Du nævnte lige kort, Sara, det her omkring rollespil. Så nu skal vi se kampagnevideoen, der vi skal simpelthen ud til Ørestad Skole. I dag der deler vi jer ind i to hold. Er du leder i en SFO, fritidsordning eller klub? Er du højre eller venstre hånd, Malte? Så har Nordea-fonden en ny pulje til dig. Nu kan du søge op til 1 million kroner til at få jeres børn ud i det fri. Den her pind er meget perfekt. Nogle af de bedste samtaler, jeg har haft med børn, har været, mens vi har siddet sammen og kigget ind i, ind i flammerne, mens regnen har stået ned ud over bålhytten. Har I selv prøvet at lave pizza? Ja. Mulighederne for at styrke jeres udeaktiviteter er mange. I kan for eksempel søge til bålsteder, klatrestativer, bord og bænke, grej, pædagogiske kurser og meget andet. Læs mere om jeres muligheder på nordeafonden.dk. Så er vi tilbage igen. Og det, vi zoomer ind på nu, det er selve ansøgningsprocessen og de retningslinjer, vi har sat omkring denne her pulje. Som vi har nævnt, så lægger vi jo rigtig meget vægt på, at projektet I søger også får mange børn mere ud. Dernæst, at I involverer børnene i de aktiviteter og faciliteter, I søger os om, altså at I viser os i jeres ansøgning, hvordan er det, at det her udtryk for, hvad børnene rent faktisk kunne tænke sig og har behov for. Så er der det omkring bæredygtighed, som jeg også kom ind på lidt tidligere. Hvad har I gjort jer tanker omkring at gøre projektet mere miljøvenligt? Det kunne være i indkøb af redskaber. Det kunne fx også være at genbruge nogle redskaber eller noget grej, I har, eller købe genbrugsmaterialer. Og så det her med multifunktionaliteten, altså tænke i, om faciliteten kan bruges til flere typer aktiviteter. Det er også et vigtigt aspekt. Så er der noget omkring, når I søger, med at I skal have et NemID medarbejdersignatur, og I skal have en nem konto. Og hvis det er lidt forvirrende for jer, hvad det egentlig er, så er det typisk den person eller de personer, der sidder med økonomi, som ved det. Så prøv at tage en snak med den eller dem, der har med det at gøre, fordi det er noget, I skal rekvirere. Det er hos Nets, man rekvirerer det. Men det er simpelthen et krav for at kunne sende os en ansøgning, at man har en nem konto, og man har en NemID medarbejdersignatur. Så er der nogle af jer, der har spurgt, da I meldte jer til, hvordan fungerer det med selve ansøgningen? Og der er det sådan, at den skal I udfylde på vores ansøgningsportal, og den tilgår I på vores hjemmeside, nordeafonden.dk, hvor I klikker på, allerøverst står der et felt, der hedder Dine ansøgninger. Så klikker I på den, og så med jeres medarbejdersignatur, NemID, så logger I ind og kan så begynde at udfylde ansøgningen.
Og jeg har en god kollega, Signe, som lige nu sidder og i chatten lægger en PDF, vi har lavet, en vejledningsskema til jer, der simpelthen viser alle de spørgsmål, I skal udfylde i ansøgningen, og hvor vi gennemgår det skridt for skridt og giver jer nogle gode råd undervejs til, hvordan I udfylder den. Så det lægger Signe ud lige nu i chatten til jer, så I kan se det. Så er der det omkring medfinansiering, og nu lod jeg jo det lige vente lidt. Der er allerede mange af jer, der har spurgt til det, både nu, men også da I meldte jer til. Hvad vil det sige med den der medfinansiering og 50%, og hvor meget kan man søge? Så det vil, Sara, det vil du komme lidt mere ind på nu. Ja, det vil jeg, og vi har valgt, at det her, det skulle vi dykke lidt mere ned i, fordi vi ved, at det er noget af det, I spørger rigtig meget til. Overordnet set så er puljen på 25 millioner kroner. Vi kommer til at dele den ud i en runde. Det skal jeg komme tilbage til. I kan søge om støtte på mellem 100.000 og 1 million kroner. Så der er også ret stor forskel på, hvad det er for en type og skala projekter. Det projekt, I søger om, kan godt være del af et større projekt, altså der er finansiering fra mange forskellige kilder. Vi har et krav om medfinansiering fra offentlige ansøgere, det vil sige kommunale SFO'er, klubber, på 50%, og det skal være penge, det vil sige, at I kan ikke medfinansiere med pædagogernes timer eller med frivillige timer. Der er ikke det samme krav til selvejende institutioner, men der vil det være befordrende for jeres ansøgning, hvis der også er en medfinansiering. Det ved jeg, I sikkert vil stille nogle flere spørgsmål til, når nu vi går i gang med spørgsmål og svar lige om lidt. Så er der det her med deadline. Vi har en deadline den 30. september, der skal vi have modtaget alle ansøgninger, fordi så skal vi i gang med at læse alle jeres gode idéer. Og I kommer til at få svar på ansøgningen medio december. Det bliver behandlet på et bestyrelsesmøde i december, hvor vores bestyrelse tager stilling til, hvilke ansøgninger der bliver imødekommet. Og det vil sige, at I kan gå i gang med jeres projekt umiddelbart derefter, altså i medio december. Og det er vigtigt at sige, at I kan ikke søge om støtte til noget, som I har i gang sat, inden I får svar. Så hvis I har noget, I allerede er i gang med, så er det altså ikke her, I kan få det finansieret. Men vent til december. Det tror jeg var sådan de tekniske ting herfra. Ja. Så er der vel bare at gå over i lidt spørgsmål. Det kan du tro, og der er kommet rigtig mange spørgsmål. Det er super fint. Bliv endelig ved, jeg gør mit allerbedste for at få dem alle sammen med. Men jeg tænker, jeg tager det fra starten af. Der bliver spurgt til, om man kan søge penge til mange små projekter og aktiviteter, der tilsammen koster over 100.000, uden der nødvendigvis er en rød tråd mellem aktiviteterne. Og det er der faktisk også, har jeg haft telefonsnakke med os, nogen af jer, om det. Hvad siger du til det, Sara? Det tænker jeg godt, man kan. Altså, vi har jo også et blik for, at mange af de her aktiviteter ville måske ikke koste 100.000, så vi ved også godt, at det måske faktisk er en lidt høj bundgrænse, vi har sat her. Så hvis I kan argumentere for, hvorfor det giver mening, og at der er et behov for det, det er sådan set det vigtigste fra vores side af, at det falder inden for puljens tema, og at der er et behov for det hos børnene. Ja, fordi det er i hvert fald nogle af de dialoger, jeg har haft med nogle af jer allerede. Det har også været, at der er nogle børn, de kunne rigtig godt tænke sig en skaterbane, og der er nogle andre, der godt kunne tænke sig et udekøkken, for eksempel. Kan vi så søge til begge af den type faciliteter? Hvis I netop beskriver, at det er et behov, der er hos jeres børn, så er det da noget, vi ser positivt på. Ja. Mm. Så bliver der lige spurgt til det med aldersgrænsen, som jeg også nævnte til at starte med, men det er altid godt at gentage. Målgruppen er børn fra 0. til 6. klasse. Og der er så en, der spørger, udelukker det så ungdomsklubberne, der typisk starter fra 7. klasse? Og der vil jeg sige, ja, altså ansøger skal være kommune, SFO, fritidsklub, hvor målgruppen er de her 0. til 6. klasses elever. Det gør jo ikke noget, at de ældre børn også har mulighed for at benytte faciliteterne, for eksempel, eller at byens borgere efter lukketid kan benytte det. Det er jo kun super godt, som jeg tror også, du nævnte tidligere, Sara. Men vores målgruppe med denne her pulje lige nu, det er børn i 0. til 6. klasse. Ja. Ja. Godt. Og så er der en, der spørger her, hvis man nu forestiller sig at støtte til et udekøkken, at det er ansøgningen. Skal ansøgningen så indeholde alt fra indkøb til udgravning, kloakering og arbejdsløn?
Hvad siger du til det, Sara? Det siger jeg ja til, det skal den. Altså, det koster at etablere projektet, jamen det er det, I skal have med i ansøgningen. Så det er også vigtigt, at når I laver jeres budget, at I får tænkt det igennem. Ofte så er der jo nogle følgeomkostninger, som man måske ikke lige får tænkt, for eksempel kloakering. Så rigtig godt, at I allerede har tænkt i det. Men altså, I kan søge til det samlede projekt. Ja, og nu sker der en hel masse, kan jeg se, så jeg prøver lige at følge med alt det, jeg kan. Der blev spurgt til, om kommunen kunne være, om de 50% kunne komme fra kommunen som medfinansiering. Ja, det glemte jeg at sige. Det stod faktisk på min talepapir, jeg skulle huske at sige det. At det ved vi jo godt, at inden for den enkelte SFO eller klubs budget, daglig driftsbudget, der er ikke nødvendigvis midler til at medfinansiere det her. Så vil I gerne lave større ting, jamen så er det nødvendigt formentlig at have kommunen med til at medfinansiere. Så det kan sagtens være kommunen, der stiller medfinansiering. Og så er der lige et uddybende spørgsmål. Det er super godt, I stiller de her spørgsmål, fordi det vigtigste er jo, at I netop får svar på al den tvivl, der måtte være. Der bliver spurgt til det med målgruppen. Skal man ramme den fulde målgruppe? Er det ok at fokusere på eksempelvis 4. til 6. klasse? Det er ok at fokusere på 4. til 6. klasse. Hvis I er en fritidsklub, der har 4. til 6. klasses elever, så er det helt ok. Vi siger, at den samlede målgruppe er 0. til 6. klasse. Så hvis I har de børn i jeres hus dagligt, så er det super fint. Og hvis man er tilsvarende en SFO, der har børn fra 0. til 3. klasse, så vil det jo selvfølgelig være jeres målgruppe. Så yes. Mm-hmm. Godt. Så er der, kan jeg se, der er også lige en, der skriver til alle jer andre, at husk også at indtænke, myndighedsgodkendelser, at det jo både tager tid og kan koste penge. Ja. Ja. Og også hvis I er ude på nogle andres areal end jeres eget, altså at have tilladelsen til at bruge det areal og en aftale om noget tid til at bruge det. Ja, areal. Så er der lige nogle flere økonomispørgsmål, som jeg lige tager i rap her, så er for, at jeg kan følge med. Det er godt. Hårdt arbejde. Kan I give et eksempel på, hvad medfinansiering er? Og hvad hvis man søger under 100.000? Så de hænger ikke sammen, nej, men nu tog jeg dem lige, så jeg husker dem. Ja. Altså, medfinansiering, det kunne være, hvis I nu gerne vil etablere en bålhytte og en legeplads, og det til sammen koster, lad os sige, det koster 300.000, så vil medfinansiering, det vil jo så være halvdelen af den samlede, af det samlede budget, hvis man er offentlig, hvad hedder det, SFO eller fritidsklub. Og den medfinansiering kan altså godt komme fra kommunen, for eksempel. Hvis man søger under 100.000, puljen hedder jo fra 100.000 op til 1 million. Men har man mindre projekter under 100.000, så anbefaler vi egentlig, at man søger i det, der hedder Liv i det lokale, som er vores pulje til lokale, ildsjæledrevne projekter, og som kan støtte faciliteter, aktiviteter, grej, men ikke lønomkostninger. Så der skal I lidt et andet sted hen på vores hjemmeside. Det kan være, at vi kan få Signe til i chatten og lægge et link op til Liv i det lokale. Men der, det er altså en god vej ind til at søge til de mindre projekter. Yes, godt. Og nu skal jeg lige se følge med. Så er der en, der spørger til, om man kan søge til transportudgifter. Altså, her har vi at gøre med en SFO på Frederiksberg, altså inde i byen, hvor der er mangel på skove. Ja, der er ikke så mange skove på Frederiksberg. Må en del af det, man søger, også være transport? Kunne man for eksempel søge til en trailer, der skal kunne rumme det grej, rollespil, fiskegrej osv., man skal bruge, som kan sættes på bussen og transportere børnene ud i det grønne? Og hvad med selve bustransporten? Hvad tænker du om det, Sara? Jamen det mener jeg faktisk, vi også på hjemmesiden siger, at det kan man godt søge til transport også som en del af de her aktivitetsforløb. Altså hvis I har brug for at transportere jer hen til noget, og det kan være, at man som by-SFO-klub har brug for at transportere sig ud til noget grønt. Det kunne også være, at man havde brug for at transportere sig ud til noget vand. Så kan det godt indgå i ansøgningen. Ja. Mm-hmm. Og så bliver der spurgt til, om Liv i det lokale kan indgå som de 50% medfinansiering. Nej, det kan det ikke. Og der er også nogle af jer, der spørger, hvad med selvejende institutioner, hvad skal de lægge af medfinansiering? Der stiller vi ikke krav om 50% medfinansiering. Det er positivt, at I bidrager med medfinansiering. Det viser jo, at I også prioriterer det her. Når vi siger 50% medfinansiering som offentlig ansøger, så tænker vi jo typisk, at det vil formentlig være kommunen. Det er jo også dem, der har ansvar for at sikre rammerne for børnene i fritidslivet. Så I skal se den her pulje som en mulighed for at kunne give
midlerne, så I får en endnu federe bålhytte eller en endnu federe legeplads og nogle styrkede udeaktiviteter. Så der kunne for eksempel, man kunne forestille sig, at I søgte også, det kunne være en kompetenceforløb til pædagoger, og kommunen så bidrog med støtte til for eksempel en facilitet, der knyttede sig op til de her aktiviteter. Ja. Godt. Så bliver der spurgt til, om man kan søge på tværs af flere SFO'er i en kommune. Det kan man godt, og det er jo også noget af det, som kan nogle gange måske løfte projektet lidt mere op over det enkelte lokale behov. Jeg tænker også, det kan være, Niels, at det er noget, at I har nogle eksempler på, det her med at arbejde sammen på tværs af nogle SFO'er fra Center for Børn og Natur. Jeg har et konkret eksempel på fire SFO'er, der gik sammen om at købe en båd. Ja. I øvrigt sammen med pædagogseminariet i nærheden. Og så havde SFO'erne båden i timerne, hvor der var SFO-børn, og så brugte pædagogseminariet båden i timerne, før børnene kom. Så det kan sammen lade sig gøre og samarbejde. Ja. Og det kan puljen her godt støtte, at man går sammen flere SFO'er og enten laver aktivitetsforløb eller nogle faciliteter, man kan dele. Ja. Det er sådan helt teknisk set, at der er én formel ansøger. Så der må I så internt aftale, hvem er det så, der formelt udfylder ansøgningen og bliver det, vi kalder projektejer, hvis man får imødekommet ansøgningen. Og så er det jo så den ansøger, der har ansvar for at sikre, at man afleverer et slutregnskab til os og afrapporterer til os og selvfølgelig har koordineringen med de andre SFO'er. Mm. Der bliver spurgt til, om der er en deadline for, hvornår projektet, hvis ens ansøgning bliver medkommet, hvornår det skal igangsættes og være færdigt. Ja, det bliver sådan, at det skal igangsættes inden for et år, fra man modtager sit støttetilsavn. Og det er jo, fordi vi vil gerne have, at det er noget, der kommer ud at leve med det samme. Jeg er ikke sikker på, at vi har en deadline for, hvornår det skal være færdigt, Michaela. Nej. Det har vi ikke. Vi vil jo selvfølgelig rigtig gerne, at børnene kommer ud så hurtigt som muligt. Så vi har i tidligere puljer sagt, at det skulle være færdigt inden for 2 år, fra man fik bevillingen. Jeg tænker også, der er et hensyn til, hvis I har involveret de børn, der går i jeres SFO eller klub nu, at de så også når at se, at det rent faktisk sker. Så der er også det hensyn at tage til at komme i gang. Ja. Det er super godt at se, at I er så aktive, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at følge med. Men imens du kigger, så kan jeg måske spørge Niels med det spørgsmål, som jeg i hvert fald har tænkt meget på. Fordi det her med børneinddragelse, det kan jo godt lyde super omstændigt og lidt besværligt. Så Niels, jeg tænker, om I har nogle gode eksempler på, hvordan man har gjort det, også sådan lidt lavpraktisk altså. Altså, man skal jo være opmærksom på, at når man taler om børn fra 0. til 3. klasse, så kan der være mange forskellige perspektiver for det første. Mm. Jeg var med et sted, hvor de undersøgte SFO'ens udareal for at prøve at prioritere de gode steder. Det gjorde de simpelthen med kamera, og børn tog tre billeder. Og så sad de den børnegruppe, det var de mindre børn, så sad de og fortalte de andre, hvorfor det var gode steder. Ja. Så var pædagogerne informeret om børnenes synspunkter og kunne arbejde videre fra det. Ja. Altså det kunne være en måde. Det er også sådan tit, at i en SFO, der har en pædagog en stue eller en gruppe børn, og så kan man tale med dem, og så må pædagogerne selvfølgelig tale på tværs af SFO'en. Mm. Der er mange måder, men der er også mange forskellige perspektiver. Det kan godt være, de små projekter kan jeg godt forstå, fordi børn er lige så forskellige som voksne er. Ja, måske endnu mere. Der er ikke et børneperspektiv. Nej, det er rigtigt. Det er selvfølgelig også vigtigt at have som opmærksomhedspunkt her. Nå, nu skal I høre. Nu skyder jeg løs her fra hvad det er, I siger. Er der krav til adgangsforhold til f.eks. legepladser? Skal de være offentligt tilgængelige for at kunne søge? Nej, det skal de ikke. Det er rigtig godt, hvis det også er andre, der kan bruge dem, men det er SFO og klubs arealer. Så det kan vi sætte krav om alle mulige andre steder, men det gør vi faktisk ikke i den her pulje. Ja, så er der et andet spørgsmål, vi også kan svare nej til. Kan medfinansieringen komme fra andre fonde? Nej, det kan den altså ikke. Den skal komme fra... Hvis man er offentlig ansøger, så skal den komme fra kommunen eller den SFO eller klub, der søger selv. Så der er lige en, der skriver her, i mange kommuner kan der være over 1 års ventetid på byggeansøgningen. Mm. Og det er vi godt klar over, at det er nogle gange en forhindring og en barriere.
Og der vil jeg sige, altså gå endelig i dialog med kommunerne. Det er jo i forvejen rigtig godt, at I har en dialog her i ansøgningsfasen med kommunen og høre, hvad kan de eventuelt støtte med, og hvordan kan de bakke op. Så også hør dem ad, hvis I ved, jamen det her det kommer nok til at kræve en byggetilladelse, så gå i dialog med dem allerede nu. Det ved vi fra tidligere puljer, at det er en super god idé. Og skulle der ske noget, og der kommer forsinkelser, og I får bevillingen, så ring til os, så finder vi ud af det sammen. Så bliver der spurgt til, hvad kræver I til ansøgningsmaterialet ud over selve ansøgningen? Og det er super godt, I stiller det spørgsmål. Sara? Jamen altså, ansøgningen skal jo gerne kunne tale for sig selv faktisk. Altså, og vi har også prøvet at lave et ansøgningsskema her, som er så simpelt som muligt, og hvor vi samtidig får den viden, vi har brug for. Det kan godt være, I har brug for at for eksempel lægge et luftfoto med, der viser, hvorhenne er det, vi vil lave det her. Eller noget baggrundsmateriale. Men egentlig, så skal ansøgningen jo gerne kunne tale for sig selv. Ja, og jeg vil sige, altså, det er jo altid en god idé, I indhenter flere tilbud. Så hvis det er nogle faciliteter, I søger til, så kontakt forskellige leverandører til de faciliteter, så I også er nogenlunde klar over, okay, hvad ligger vi indenfor her, så jeres budget bliver så retvisende som muligt. Men det er ikke noget, I behøver at vedlægge i ansøgningen. Så brug endelig det vejledningsskema, som min kollega Signe har lagt ud i chatten. Kig på det. Det er de spørgsmål, I skal udfylde, når I sender ansøgningen, og ikke mere end det. Så er der en, der er forvirret, og det er jo ikke så godt, så det vil jeg også lige tage. Jeg er forvirret, er der en af jer, der skriver, du sagde, at hvis man har et budget på 300.000, så skal man medfinansiere 150.000. Men så vil man jo kun få et beløb på 150.000 fra puljen. Jeg tænker, hvis man søger 100.000 i puljen og selv finansierer 50%, altså 50.000, så vil man have et budget på 150.000 totalt set. Det er avanceret hovedregning. Ja. Ja. Det samlede budget, det er de 300.000, som Michaela hun siger her. Og det er ud af det, man kan få finansieret 50%, hvis man er en offentlig ansøger. Så det vil sige de 150.000. Så hvis du søger 100.000 i puljen, så skal dit samlede budget være 200.000, og du skal selv lægge 100.000, hvis du er en offentlig ansøger. Så er der en anden ting, der er super godt at lige få besvaret eller komme omkring her. I ansøgningen står der, at jeg skal sende vedtægter til ansøgningen. Hvad er det? Det er nemlig rigtigt. Det er, hvis, og det kigger vi primært på, hvis I er en selvejende institution. Det er sådan alle offentlige institutioner, der kan vi støtte jer, for vi støtter udelukkende almennyttige aktiviteter. Selvejende institutioner, der vil vi kigge på vedtægterne og se, er de almennyttige? Og det vil ofte, det vi oplever, det er faktisk, når det er foreninger for eksempel, der søger, så er det for eksempel opløsningsparagrafen, der kan være en udfordring, som ikke er almennyttig. Så det er derfor, vi beder om, at I vedlægger vedtægter. Ja, og der er en, der spørger her igen til finansiering. Det er også super vigtigt. Med finansiering kan den komme fra skolens støtteforening? Nej, det kan den ikke desværre. Det skal være egen finansiering fra kommunen eller SFO skole selv. Og det er igen, som Michaela sagde, ud fra det her betragtning om, at egen finansiering, medfinansiering er et billede på, at det vil man også gerne selv lokalt det her. Så det er derfor, at vi har det krav. Ja. Yeah. Nu skal jeg lige se her, om jeg har alle med. Jeg tænker lidt, Niels, et andet spørgsmål. Jeg brænder lidt inde med, det er det her omkring børneinvolvering. Har du nogle gode cases eller eksempler på god børneinddragelse? Altså, måske jeg kan supplere. Jeg nævnte det jo før, at der findes en mangfoldighed af metoder. Og det handler om at skabe rum for, at børn faktisk udtrykker sig. Jeg brugte det her eksempel med de to billeder, men det kunne være på alle mulige andre måder. Rigtig mange SFO'er er faktisk ret bevidste om at have en dyb kontakt med børn, så jeg tror, det er det sværeste, det bliver at beskrive, hvordan man gør det sådan mere systematisk. Det foregår rigtig mange steder, og pædagoger er dygtige til det. Ja. Men beskriv det. Ja. Og jeg ved godt, du kom ind på det nu, er det også bare den dialog, har jeg haft med flere af jer, der har sagt, hvad er det egentlig, I tænker over? Og det er ikke for at gøre det mere kompliceret end som så, men simpelthen for, at vi kan mærke i ansøgningen, at det her altså børnene,
børnenes ønsker, der kommer til udtryk her. Altså det er jo helt sikkert også, altså hvis pædagogerne handler informeret om, hvad børnene synes, der er rigtig godt at gøre på SFO-arealet eller i skoven, så handler det om at beskrive, hvordan de har fundet ud af det. Mm. Fordi selvfølgelig er det pædagogerne, der skal tage beslutningerne. Det er ikke børnene, der tager beslutninger, det er pædagogerne, der skal drive det projekt her de næste 2-3 år. Mm. Det kan børnene ikke gøre, men jeg tror, det handler om at beskrive grundigt og lytte grundigt og beskrive, hvad man har gjort. Mm. Jamen lige præcis, jeg tænker også, det er ikke noget med, at det behøver at være stort forkromet, metodisk underbygget, det er sådan. Nej. Her, vi inddrager børn, men at man får beskrevet, hvad er det, hvordan har vi egentlig talt med vores børn, eller fået dem involveret i det, hvad kom der ud af det, og hvordan underbygger det vi så foreslår her. Mange har stor glæde af at gå sammen med børn i arealet, hvor der skal foregå noget. Mm. Altså gå sammen med dem og tale med det om det, og måske have en diktafon med for at fastholde alt det forskellige, der kommer. Fordi der vil være mange forskellige synspunkter, selvfølgelig. Ja, og det er rigtigt, så er det selvfølgelig op til de voksne at være med til at sortere i det. Ja. Også tænke lidt mere lang tid ud over den konkrete børnegruppe, der er lige nu og her. Og det er jo SFO'en, der skal drive projektet. Ja. Det er ikke børnene. Den store interesse skal også være i SFO'en, blandt personalet. Ja. Og det bliver godt. Så bliver der spurgt her, må skoleledelsen være primus motor i ansøgningsprocessen, eller er det et krav, at det er SFO-lederen? Det er et godt spørgsmål. Altså, det er jo lidt forskelligt, hvordan I er organiseret. Mm. Jeg tror, at da vi begyndte at dykke ned i det her felt, så åbnede der sig en myriade af forskellige organisationsformer, og derfor også den ikke mundrette titel, der hedder SFO og klub her. Men så nogle steder spiller skoleledelsen jo en større rolle i SFO'ernes dagligdag end andre steder. Og hvis skoleledelsen også har et ansvar for SFO, så tænker jeg sagtens, at skoleledelsen kan være drivende i processen. Det vigtige er bare, at SFO'en selv kan se sig selv i projektet og gerne vil have det. Så det er det, der er det afgørende. Det er, at der er et behov for det hos SFO'en og hos børnene. Men det er super vigtigt selvfølgelig, at skoleledelsen også er involveret i det her, hvis man hører til en skole, og også budgetmæssigt, at det er måske skolelederen, der har ansvar for det samlede budget. Fordi organisatorisk er det jo også vigtigt, at vi så kan se, hvordan er det så tænkt ind, for eksempel også med drift og vedligehold, som jeg nævnte i starten af webinaret. Så det er rigtig godt, at I viser, at de også har været involveret og bakker op om den her ansøgning. Mm. Så skal jeg lige se her, fordi der er en, der skriver her, der er lige det omkring vedtægterne, så nu tager jeg den lige. Vi er en friskole, og vores SFO ligger under skolens vedtægter. Er det så dem, vi skal vedlægge ansøgningen? Ja, det er det. Godt. Og det er så fint, at I er så aktive, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at følge med her. Du prikker bare, hvis mig og Niels, vi skal sådan sludre lidt herovre på siden. Nej, det er fint. Der er så en, der spørger her. Hvad hvis vi som friskole søger til SFO'en et beløb på 100.000 må medfinansiering, så ikke komme fra både skole og skolens støtteforening, hvis det er netop en selvejende institution? Ja, der kræver vi jo så ikke, at medfinansieringen kommer fra en offentlig part. Og det er jo igen, fordi når som offentlig SFO eller fritidsklub, så er det jo kommunen, der har ansvaret for drift og de her, at rammerne er i orden. Mm. Så det stiller vi så ikke som krav, når man er selvejende institution. Ja, godt. Nu skal vi lige se her. Der er så en, der skriver her med ansøgningsblanketten. Det kan være svært at vide, hvad betalingsplanen bliver. Må man skrive alle udgifter og betalinger på samme dag? Det er sådan, at når I søger os, så vil 90%, nu bliver det sådan meget lavpraktisk, men det er måske også meget fint, når I netop stiller det her spørgsmål. Hvis jeres ansøgning bliver imødekommet, så kan vi udbetale 90% af uddelingsbeløbet, vi giver i første rate. Det bestemmer I, hvornår I har brug for det. Og så de sidste 10%, dem udbetaler vi, når I har sendt os slutregnskabet. Altså når I har færdiggjort projektet og har sendt os et slutregnskab. Så, ja. Hmm. Måske det er blevet spurgt om, men hvis man søger for 200.000, men I kun ser mening i at støtte en del af det, for eksempel 70% af beløbet, kan man så godt få tilskud til den del, eller er det alt eller intet? Forstår du spørgsmålet? Ja, det forstår jeg godt.
Jamen, som ofte så støtter vi jo det fulde projekt, hvis I har argumenteret godt for det, fordi det er jo jer, der kender de lokale forhold, og også ved, hvad det er, der er brug for. Men det kan da godt være, hvis vi ligesom kan sige, at det her det ligger egentlig ikke inden for puljen, men de her elementer ligger inden for puljen. Må supplere mig, Michaela. Ja. Men det vil være en særtilfælde, at det kun er en del af ansøgningen, der bliver imødekommet. Ja, det som ofte er det den fulde ansøgning. Ja. Ja. Så er der en, der skriver, at vi inddrager alle børn i skolen til udvikling af skolens udearealer, og eleverne selv har valgt et repræsentantudvalg, der deltager i vores vision på udearealet. Er det en ok måde at inddrage børnene på? Det er da en fantastisk måde at inddrage børnene på. Så hermed givet videre til inspiration. Og det siger jeg, fordi at vedkommende har skrevet det i stil et spørgsmålfunktion, så I andre kan ikke se det. Men det synes jeg, der er helt super fantastisk. Fint. Ja, godt. Der er så en, der spørger her. Skolen og SFO'ens driftsbudget hænger sammen. Det gør den jo rigtig ofte, og er ikke to individuelle enheder. Ved en eventuel medfinansiering må pengene vel gerne komme fra skolens likvide midler. Ja, ja. Det må de gerne. Det må de. Ja. Det er også derfor, vi siger, at det kan også godt være kommunen, der medfinansierer, fordi skærelinjen mellem de forskellige kasser, den er meget forskellig fra det ene sted til det andet. Og så er der lige, jeg tror, sidste spørgsmål, fordi tiden den flyver i godt selskab. Kan SFO eller pasningsordninger på specialskoler også være noget? Ja. Ja, det er vel det korte svar. Det er det korte svar, ja. Alle landets SFO'er og klubber i målgruppen 0 til 6. klasse kan søge. Ja. Var det simpelthen, hvad vi nåede? Det var godt hastet igennem, Michaela, og holdt styr på spørgsmålsoversigten her. Det vil være tid til at sige tak for i dag. Det vi kom omkring i dag, det var, hvem kan søge? Det summerede jeg lige op lige før. Hvad kan man søge til? Faciliteter, aktiviteter, kompetenceudvikling. Hvor meget kan man søge? Mellem 100.000 og 1 million. Der er krav om medfinansiering på 50% til offentlige ansøgere. Vi fik noget god inspiration fra Niels, og også nogle sådan ret håndgribelige måder at få involveret børnene på. Og så håber jeg, at vi fik svaret på så mange som muligt af jeres spørgsmål. Og ellers så er I altid velkommen til at skrive til os. Jeg ved, at mailadressen til mere udeliv i SFO og Klub bliver lagt ind i chatten af Signe forhåbentlig. Og også at ringe til os, hvis I har konkrete spørgsmål til jeres projekt. Nu tror jeg bare, der er tilbage at sige tusind tak for i dag. Vi glæder os rigtig, rigtig meget til at se alle jeres gode idéer og læse jeres gode ansøgninger, og ikke mindst blive blæst helt bagover over alt det, vi ikke selv havde kunne forestille os, man kunne lave af udliv i SFO og klub. Tak for i dag.